så vil jeg prøve at lave en lille video om, hvordan du kan lave et musikinstrument ud af ting, du faktisk bare kan finde derhjemme. Vi skal først bruge en billedramme, hvor du har ladt glasset eller plastikket sidde i, og en lille stak elastikker. Først du gør, det er, at du tager elastikkerne og vikler om. Det er bedst på den lange side, fordi så bliver elastikkerne bedst strammet op. Den brede side, hvad man nu siger. Sådan. Sådan ser den ud. Så har den faktisk flere funktioner. Først, så kan du bruge den lidt som en guitar. Det er jo oplagt, når den har alle de der strenge. Så kan du også bruge den som en tamburin. Og hvis man vil trompe på den, så kan man også det. Ja. Eller du kan vælge at kombinere det. Det var det hele.